Bogen indledes med følgende dedikation og citat. Lewis og Harris, 2 øer i et hav af plager. Jeg håber, at de en dag vil blive glad for det, som deres bedstefar har lavet til dem. Kun de begærligste sætter kurs ud over ulvehavet. Gammelt norrønt ordsprog. Kapitel 1. Miklagård. Den store by, år 966. Hans øjne gled ned til bylden i min hånd og landede så på mit måbne ansigt som fluer på blod. De var grå og hårde som flint, de øjne, og hans flettede overskæg vred sig, da hans læber fortrak sig til et hånligt smil. Det slag, jeg havde givet ham, havde ikke haft nogen effekt, bortset fra at tirre ham. En stor fejl, snærede han på dårligt græsk og gik længere ind i gyden mod mig, i det han greb ind under kappen efter en saks på størrelse med min underarm. Jeg svingede det indhyldede sværd og røbede dermed, hvor klodset våbnet var i situationen. Han grinede smørret. Jeg gik baglæns gennem gammelt, stinkende skrald og fortrød, at jeg ikke bare havde ignoreret ham og var gået min vej. Han var hurtig og for løs på mig, men jeg havde også holdt øje med hans fødder, ikke kun hans øjne, og slog ham med bylden, så han bankede sidelæns ind i muren. Jeg fulgte op med et hårdt hug, men ramte ved siden af. Sværdklingen skar sig gennem stoffet, og gnister sprang fra muren. Murværkspus regnede ned over manden. Hans blik fortalte mig, at han var nervøs nu, både fordi han nær var blevet ramt, og fordi der nu var et skarpt sværd med i kampen. Det havde du nok ikke regnet med, hva? Sagde jeg i et drillende tonefald, mens vi vagtsomt kredsede om hinanden. Jeg har et forslag. Hvis du fortæller mig, hvorfor du lusker efter mig her i Miklagård, lad dig slippe med livet i behold. Han glippede forbløffet med øjnene og lå så som en ulv, der har fundet en vandfør kylling. Vil du lad mig slippe? Du ved åbenbart ikke, hvem du står overfor, Schwinefretre. Jeg er Falstring og finder mig ikke den slags fornærmelser fra en hvalp som dig. Så jeg havde altså udvist god forstand ved at antage, at han var daner, tænkte jeg. En skam, at jeg ikke havde udvist samme forstand, da jeg lagde mig ud med ham. Jeg holdt øje med hans fodstilling, og da han gjorde et udfald, forudså jeg det og parerede hugget med den flænsede bylt. Jeg krympede mig ved slaget og drejede håndledet i et forsøg på at vikle hans saks ind i uldklædet og vride den ud af hånden på ham. Men dertil var han for rutineret en kriger, og jeg for klodset i mine bevægelser med det indsvøbte sværd. Hvad værre var, selv den dag i dag rød mig jeg skam over det, sneg hans makker sig ind på mig bagfra og slog luften ud af mig med albuen, så jeg røg på næsen ned i gydens skidt. Derpå hev han sværdet ud af hænderne på mig, lige så nemt som stjal han æg fra en rede. Det gik op for mig, at det var det, de havde været ude efter fra første færd, mens jeg lå og snappede efter vejret og kunne ikke gøre noget. Lad os komme væk, brummede min usynlige overfaldsmand, og jeg hørte ham forsvinde ned ad gyden med svuppende skridt. Jeg var sikker på, at det ikke havde været med i planen, at jeg skulle dø. Men manden fra Falster stirrede på mig med mord i øjnene, og jeg havde regn i mine, så verden sås som gennem et slør. Gydens høje mure indrammede en trist grå himmel, og jeg tænkte, at det ville blive det sidste, jeg så. Jeg havde ikke lyst til at dø i en beskidt gyde i den store by med regn i øjnene. Især ikke det sidste, for nu så jeg for mit indre blik den første mand, eller snarere dreng, jeg havde slået ihjel. Han havde ligget på en hede, ligbleg i ansigtet og med et rædselsslagent blik i sine åbne øjne, hvor der havde samlet sig små pytter af regnvand. Falstringen bøjede sig ind over mig. Han prustede og svingede saksen bagud for at støde den i maven på mig. Regnen perlede hen af den slidte æg. Regnen kan fortælle en alt om et sted, hvis man er i stand til at tyde den, siger Sigvat. Regnen i en norsk fyreskov er ren nok til at vaske hår i, men hvis man befinder sig i en meget gammel by, drypper den fra tagskægget som sort tjære og rammer en så hårdt som en forbandelse.
To keep listening to this audiobook, I've left you a link in the description so you can do it, at no cost thanks to Audible's 30-day free trial.